Hej, jeg kan se, at jeg skal lige rette på mit kamera her. Det så anderledes ud, da jeg indstilte den. Jeg håber, det bliver bedre. Hej, jeg kan se, at jeg skal lige rette på mit kamera her. Og jeg skulle også lige slukke for lyden på iPad'en. Den var jo tændt. Så tror jeg måske, at det dur. Det er lidt sjovt med, at de der forhåndsindstillinger for en live, de må være blevet ændret. For jeg føler simpelthen, at telefonen den hænger lige ude foran næsen af mig. Så jeg håber ikke, jeg slår imod. Men, og jeg kan ikke rigtig få lov til at zoome ind. Så det er nok fordi, jeg går live fra min telefon, som hænger i et stativ. Så jeg håber, det går. Jeg lader lige komme på. Jeg var ikke helt så tidlig på i dag. Nå. Halløjsa, Annette. Nå, jeg tænker, jeg vil lige så stille gå i gang. Klokken den har jo rundet 10, så det er der jo ikke noget forkert i. Så jeg har jo leget lidt i forvejen her. God formiddag, Bodil, Leisa, Berit og hej Pia. Hej så Eva. Nå, dejligt, I tigger ind lige så stille. Annette, hun viste mig et billede af et kort sidst, og synes, det var jo et lækkert kort, og det synes jeg i hvert fald også, det var. Så jeg tænkte, jeg må lave noget a det, men i altså farvemæssigt lidt mere afdæmpet, end det, jeg havde forvist. Fordi jeg kunne godt se det der kort i en lidt maskulin udgave, og så så tænker jeg, det bliver jeg nødt til. Jeg har simpelthen, nu skal jeg holde op med at vrøvle. Jeg har skåret ud i forvejen. Vi kommer til at bruge denne her, eller jeg har skåret den ud. Det er den, der hedder 275D, en A6 baggrundsdej. Den er simpelthen så flot. Så er der lige lidt mønster. Jeg håber, kameraet kan fange det her. Og så skal jeg også lige sige, fordi altså, Annette hun skrev, hey, hvad skal du bruge i dag i din live? Og så siger jeg skal bruge det og det og det. Så siger hun, fedt, jeg laver et tilbud. Så mange af de ting, jeg bruger i dag, er faktisk på super godt tilbud. Så det er jo super fedt. Og jeg har denne her. Den er på tilbud til, nu skal jeg lige se min liste her, til 99 kroner, og normalprisen er 139. Og så har Annette taget den her med også, med det her hexagon mønster, ikke dej. Baggrundsdej med hexagon mønster. Den hedder 274D. Den er også super lækker. Så de er kommet på tilbud til 99 kroner. Og så har jeg skåret bogstaver ud i forvejen. Og det er det her kæmpe alfabet. Det hedder 159D. Og der sparer I 100 kroner. I dag og i morgen gælder de her tilbud. Kun i dag og i morgen. Så det ligger til 299 i stedet for 399. Så det var lige det. Og så har jeg tænkt mig, at vi skal bruge noget nylonsnor. Jeg har sat sådan nogle bogstavperler på, som jeg havde i gemmerne. Og nylonsnoren, den er også på tilbud. Og den ligger derinde i et hav af farver. Og I får 5 meter nylonsnor til 3 kroner. Det er
billigt. Og der er virkelig mange lækre farver. Der er også en rød, og den passer super godt til fødselsdags-Prinsel-serien. Og når jeg nu snakker Prinsel-serie, så er det denne her Wood Diggy. Jeg ser den der, den hedder Wood Diggy. Det er den, jeg bruger nogle af farverne af. De her. Og der er altså striber, og der er prikker. Så der er altid en prik og en stribe, der passer sammen i farven. Og nu kunne jeg rigtig godt tænke mig, bare fordi jeg lige har printet fødselsdagsserien, lige at vise jer den. Jeg synes, den er rimelig fin. Den emmer af fødselsdag. Den er så ikke lige sat på tilbud, men det får man godt se den alligevel. Det er denne her lækre en. Får I lov til at se. Der er flag. Jeg vil lige se. Hej alle sammen. Iva og Lis. Og Pia og Henriette. Og Hanne. Og hej Lisbeth og Lone. Så der var en masse flag på. Og der var den så i omvendte farver. Jeg synes det er super fedt. Og så er der prikker og striber, der passer til. Lad os se, om jeg kan få måske lidt. Og den lidt mørkere. Nå, det bliver. Og her er med små krydser på. Og der er der også små krydser. Dem her, de står lige, hvor de her, de er lagt på skrå. Så I kan se forskellen der. Jeg tror, det er rigtig svært at se det. Jeg tror, det er svært at fokusere, ikke? Vi ser, om det fokuserer bedre her. Og så er der sådan en med farveforløb. Det synes jeg jo også bare er mega lækkert. Og omvendt farveforløb. Og den starter med den lyse. Altså jeg må sige, jeg blev sådan helt overrasket, da jeg fik den printet ud. Jeg havde jo godt set den inde på hjemmesiden. Men da jeg så fik den printet ud, så tænkte jeg, at den var da fed. Super lækkert. Skrift. Både med hvid baggrund og med rød baggrund var der. Og lige striber. Og der er jo super mange ark i de her. Undskyld, jeg er lidt hæs i dag. Super mange ark i de her serier, som man kan printe. Og man kan jo vælge at printe lige præcis de ark, som man lige skal bruge. Man behøver ikke at printe dem alle sammen på én gang, fordi man får lov til at printe dem igen og igen, når først man har købt rettigheden til at printe. Og for mig er Prinsel simpelthen blevet det nye sort, fordi jeg har simpelthen haft så mange serier liggende, hvor jeg så har brugt en 2, 3, 4 ark af, og så har jeg så ikke fået det brugt igen. Og så er det jo fedt, at man bare kan vælge at printe lige det, man skal bruge, og ikke have det hele liggende. Derfor synes jeg også stadigvæk, at papir, altså købepapir er færdigt, hvor du ikke skal til at ind og starte en computer og printe og sådan noget. Men nogle gange, når man skal lave specielle kort med specielle temaer eller sådan noget, eller der er nogen, der siger, at vi skal have et fødselsdagskort, vi skal have med flag. Jeg har sjældent haft flagpapir liggende sådan noget her. Men så, nu har jeg også købt den her serie, og så kan jeg jo så bare printe lige præcis det, jeg skal bruge, hvis det skal være fødselsdagstema. Så det var lige lidt ud af kontekst, men I skulle lige se den. Så, jeg har skåret, kan I næsten regne ud, ordet happy ud. Og så har jeg sat birthday på snoren heroppe. Så jeg starter lige med at samle mine bogstaver her. Hej så alle, der er kommet til her. Jeg håber, I har haft en god weekend. Nogle af jer har nok været til Sam måske.
Nogle af jer har måske været til Cybercrop. Der har været rigtig meget. Og der er sikkert også mange, der har været til konfirmation, tænker jeg. Det er jo også den her tid, hvor der nærmest er konfirmationer hver weekend. Jeg giver altid et godt tryk, når jeg limer, men det er simpelthen fordi, jeg synes, at for det første holder limen bedre, men også så jeg ikke får sådan nogle mærker, hvor jeg har puttet limen. Så fordeler jeg den rigtig godt ved lige at give den et tryk. Jeg vil lige have sorteret dem her, så jeg har de rigtig liggende sammen. Er der nogen af jer, der er i gang i kreahulerne, eller er I på en langsom ugeopstart, hvor I bare sidder og hygger lidt? Jeg håber bare, det er, fordi jeg er meget stille, og ikke fordi mine kommentarer de forsvinder. Det her alfabet her, det er en af mine yndlings, fordi jeg synes, det er så fedt at kunne lave sådan nogle kort med store ord på. Altså sådan som bare er happy i det her store, og så er det bare pynten af kortet. Jeg har også lavet nogle, hvor der står smil, eller hej, eller tak. Det er jo, jeg synes, det er så fedt, når ordet i sig selv er fokuspunktet. Det er forkert. Jeg kan godt se, at det fylder rimelig meget på kortet her. Nu overvejer jeg faktisk, om jeg skal sætte dem på 3D-puder, bogstaverne, eller om jeg skal skære flere skygger ud, så vi løfter dem på den måde. Så og Pia vil jeg gøre klar til varmvandsgymnastik. Dejligt. Og Lis, du har en masse bestillinger. Ja, det har jeg også. Det var helt vildt heroppe til konfirmationen, og de kom alle sammen inden for 2 dage, og de skulle alle sammen være færdige inden udgangen af april. Og jeg vil så sige, at det var sidste uge, jeg fik de bestillinger. Sidste og forrige uge. Og nu fik jeg lavet 5 styk. Og i dag skal du også lave et til konfirmation og barnedåb. Hold op, du har travlt, Lis. Ja. Jeg vil se, om jeg kan få det her snor op her. Så tanken er, at det skal samles lidt på den her måde, og så med en sløjfe. Jeg ville godt have haft to snøre igennem, men jeg kunne ikke lige få dem igennem, de her perler. Så jeg må lige se, hvad jeg gør. Jeg kunne jo selvfølgelig tage snor nummer 2 og bruge samtidig med at vikle rundt om kortet på samme tid. Det må vi lige lege med. Men først skal vi beslutte, om vi skal skære flere skygger ud, eller om vi skal sætte dem på 3D-puder. Jeg hælder nok til, at vi lige... Gør jeg nu også det? Nej, det bliver simpelthen for anstrengende for mig. Jeg skal lige sige, at min elektriske Big Shot, den gik i stykker.
Jeg gjorde den i torsdags. Jeg var ved at lave et projekt, som skulle slås op på Design 5-siden, for det var min dag, hvor jeg skulle poste. Og så gik den der maskine i stykker, og så brugte jeg jo flere timer på at have kontakt til Sysix Customer Service, og ja, og var frustreret, og jeg var ked af det, fordi det er sådan en stor hjælp for mig, fordi det er rigtig hårdt for mig at sidde med en manuel stansemaskine. Så projektet blev ikke færdigt. Jeg glemte alt om at gøre det færdigt. Og så ligger jeg i sengen om aftenen ret sent, og så tænker jeg, nej, jeg skulle have postet. Så jeg skyndte mig at skrive til Annette dagen efter og skrev, jeg har altså ikke fået postet, fordi jeg blev frustreret. Og jeg havde skrevet med hende om, at den var gået i stykker og så videre, så alt var godt. Men det gjorde bare så meget. Så jeg tror bare, vi sætter dem på 3D-puder, så jeg ikke skal til at standse så mange ekstra. Der er også tal ligesom bogstaverne. Det er der nemlig, Eva. Det er der. Jeg kan lige prøve at finde dem. Og jeg skriver Annette, det kunne også være fedt med vores tynde enkle tillykke-deje, hvis man ikke har perlebogstaver. Ja, men skulle der så skal det vel ikke stå happy tillykke? Men nej, så kunne man jo. Men man kunne jo. Jeg overvejer lige, fordi vi har også den der lille fine tynde. Har vi ikke også den lille fine hurra? Den kunne man jo faktisk godt sætte ovenpå her. Jeg ved det ikke. Jeg finder lige tallene og viser jer dem, fordi de er ret fede. Nu skal jeg så lige skynde mig at sige, at jeg har faktisk ikke lige tjekket op på, om de stadigvæk er inde på hjemmesiden. Annette, nej. Happy tillykke. Der var store tal, og jeg kan ikke huske, om de faktisk stadigvæk er der. Og så er der jo også alfabetet i en mindre størrelse, i samme skrifttype, hvor der også er tal til. Men det kunne jo være, hvis de ikke skulle være, det ved jeg, Annette, det kan du nok svare på, om de stadigvæk er på hjemmesiden. Men ellers så kunne det jo være, at der var nogen derude, der havde dem i butikkerne. Ja, jeg sætter 3D-puder på her. Det tror jeg, det er vejen frem i dag. Jeg kom sådan til at tænke på, da min Sysix Switch, da den gik i stykker. Dengang jeg fik den, der var der en, der sagde, at hun har haft så mange problemer med sin, og hun besluttede sig for, at det var skrot. Meget dyrt skrot. Og den sætning, den tænkte jeg på, da min den gik i stykker. Jeg synes bare, det var noget lort af, ja, hvis ikke, og den var selvfølgelig, den var lige en halvanden måned over garantiperioden. Så det var jo selvfølgelig heller ikke særlig fedt. Men så tænkte jeg, hvis jeg nu skriver til Sysix, til Customer Service, det er kundeservice, så kunne det jo være, at jeg kunne få et eller andet ud af det. Jeg har indtil videre ikke fået noget ud af det. Jeg ved ikke, om der kommer til at ske noget positivt der. Men i hvert fald, så havde jeg da sådan, at jeg tænkte, hvis jeg ikke får noget, eller får noget ombytning, eller får nogle reservedele eller noget, så bliver jeg simpelthen nødt til at finde en anden maskine. Jeg har slet ikke lyst til at købe den samme igen lige. Men altså typisk, at det kun lige skulle gå så kort tid efter, at den var, at garantien var udløbet. Og I skriver, Lis hovedet kører på højtryk, det forstår jeg godt. Og ja, jeg sætter dem også på puder, fordi det er simpelthen det. Hej, jeg har indtil videre ikke fundet en løsning, nej. Men jeg har sådan begyndt at undersøge, hvad jeg måske kunne få, hvis, eller kunne købe for en maskine, hvis
ikke jeg får noget, fordi jeg kan ikke undvære den elektriske. Det har jeg simpelthen ikke. Jeg har jo de her famøse nerveskader i nakken, som går rigtig meget ud over mine arme og hænder. Så jeg kan simpelthen ikke undvære, med alt det jeg laver, der kan jeg ikke undvære at have en elektrisk maskine. Så det må vi have arbejdet videre på. Og altså jeg har sendt videoer ind af, hvor den fejler, og det var så heller ikke godt nok, fordi så mente de, at det var fordi jeg havde hånden for, at så stoppede den. Så tænkte jeg, okay, da jeg filmede den, så troede jeg faktisk lige, at nej, nu kørte den helt igennem, så kunne jeg lige så godt tage den ud og prøve en gang til. Men så stoppede den, så jeg har faktisk haft min hånd klar til at tage pladen ud i den anden side. Og det brokkede de så over, at det var min fejl, og så tænkte jeg, ej, så skal jeg finde den frem igen, for jeg har jo selvfølgelig pakket den væk til side. Fordi den fylder jo meget, hvis jeg så skal have en anden maskine stående også. Så de mente simpelthen, at det var nok min fejl. Så jeg har sendt en ny video ind. Så nu må vi se, hvad de siger. Men jeg forventer ikke, at de synes, det er en god idé at give mig en ny maskine, når den er 2 år gammel. 2 år og en slat. Men jeg var rigtig, rigtig ked af det, og rigtig, rigtig frustreret på samme tid. Og jeg var sur, og min mand han kom hjem, og jeg sagde, min maskine er gået i stykker, så jeg brokkede mig helt vildt. Så heldigvis er han god til bare at give mig et kram og sige, det skal nok gå, vi køber en ny, hvis du ikke får noget ud af det. Så jeg ved jo godt, at selvfølgelig køber jeg en ny, hvis jeg ikke får noget ud af det, men jeg synes bare, det var træls. Så bøvler lige med at få dem til at ligge nogenlunde lige. Jeg starter med at sætte den midterste her på, så har jeg noget at gå ud fra. Tal er der stadig, store tal. Nu også på tilbud. Fedt, mand. Nu ved jeg ikke, hvad prisen er, men det er jo mega lækkert. I bliver virkelig forkælet i dag, og det er kun i dag og i morgen. Husk det lige. Og jeg har det er super typisk, at det sker lige efter garantien er udløbet. Det er frustrerende. Og der var faktisk også en, der sagde til mig, dengang jeg lige havde købt den, jeg håber ikke, at den så går i stykker lige når garantien er udløbet, fordi det havde de også prøvet. Men jeg købte jo ikke en af de første maskiner. Jeg købte jo nogen, hvor jeg tænkte, nu er børnesygdommene, de er overstået. Så nu kan det jo kun, det kan kun være blevet bedre. Så ja, det var ikke fedt. Men indtil jeg har en afklaring, der klarer jeg mig med min manuelle, og så må jeg jo bare prøve at gøre det en lille smule nemmere for mig. Ved at ikke at skære mange lag, så jeg ikke får ekstra mange udskæringer, jeg skal lave. Og jeg undersøgte faktisk også, fordi inden jeg fik min Switch, der havde jeg en elektrisk Big Shot. Jeg kan ikke huske, hvad den hed, men den holdt i hvert fald i mange, mange år. Og så tænkte jeg, måske skulle jeg bare tilbage til at have sådan en. Men når jeg så søgte på elektrisk Big Shot, så kommer den der Switch frem, så står der C6 Big Shot Switch. Så den anden, den tror jeg ikke, man kan få mere. Den tror jeg simpelthen, de har stoppet produktionen af. Ikke at jeg ved det 100%, men jeg har bare ikke kunne finde den. Så det var lidt op ad bakke der. Men nu ser vi, hvad der sker. Ja, det er en Switch, jeg havde, som opgav. Den stoppede simpelthen midt i udskæringen, så sad det hele bare fast midt i maskinen. Og jeg kunne godt rokke den løs, og jeg havde prøvet at bruge den der returknap. Der er jo en frem- og tilbage-knap, og jeg havde googlet, og der stod, man kunne prøve at holde den knap inde i noget tid. Det prøvede jeg også. Man kunne prøve at tage strømmen af, og lade den stå lidt, og så prøve igen. Der var ikke rigtig noget, der fungerede. Så nu er spørgsmålet, om vi kan få det her sat på en god måde.
Jeg vil gerne have, at den nummer 2 snor ligger bagved. Og det kan også godt være, at jeg kommer til at lime dem fast. Og måske bliver jeg også nødt til at lave... Det kan være, at jeg skal lave knuder. Det kan være, at jeg skal lave en knude her, sådan så de ikke glider væk min bogstav, så de bliver siddende sammen. Skal vi se, om man lige kan få det gjort, uden at det hele det ryger af her. Jeg vil gerne have, at de ikke kører frem og tilbage på snoren, men at de bliver siddende som et samlet ord her. Den vil bare ligge ovenpå. Godt se, at jeg ikke afprøvet det her. Jeg sprang bare lige ud i det. Nu ser jeg, om ikke jeg kan. Jeg vil lige hilse at sige, at det er nemmere at binde sløjfer, især med 2 snor, når hænderne ikke ryster. Men det gør de altså lige nu. Jeg til lidt imellem der. Jeg må lige kæmpe lidt med den der snor bagefter og håbe, at det kan lade sig gøre. Det virker godt. Det er typisk med tilskuere, ikke? Og jeg tror også lidt, det er fordi, at jeg bliver sådan lidt frustreret over, at hænderne ikke gør det, jeg vil have dem til. Jeg er faktisk ret god til at binde sløjfer normalt. Nu tænker jeg lige, at jeg vil lave en ekstra knude, for lige at få lidt bedre hold på perlerne. Bingo. Sådan. Lidt træls at dem ovenpå, men måske skal vi lime dem fast. Og måske går det sådan. Jeg finder lige en kort base. Bare lige for at få den monteret, så den ligger lidt mere glat. Jeg bruger det stærke tape her.
lige se, vi har skrevet om lidt. Det var jeg jo helt optaget af min livlige snor her. Og Lise, du har ikke haft problemer med den, du havde, og du fik den, og du har ikke haft andet end problemer, og du har fået den byttet 3 gange. Har en gammel elektrisk Big Shot, og den er du glad for, det kan jeg godt forstå. Det var jeg også for min. Den havde jeg i mange år, min gamle elektroniske Big Shot, og den var så god, så den enten opgav. Så blev jeg simpelthen nødt til at finde noget andet, og så tænkte jeg, men så tager jeg en Switch. Så, og Annette, du har også lidt 2 elektroniske Big Shot helt op. Ja. Jeg ville også ønske, at de stadigvæk solgte dem. Og Henriette har en gammel e-bosser, og den fungerer bare. Og Eva har bestilt tal og bogstaver. Fedt. Nu forsvandt de. Shop Kreativ, der købte du din for nogle år siden. Gætter på, at de er væk, men man kan da spørge. Og Mette, du har også de der bogstavpaller. Jeg har simpelthen så mange af dem, og jeg har egentlig ikke rigtig fået dem brugt særlig meget, så jeg tænkte, det var, da jeg så det der kort, som Annette sendte til mig, så tænkte jeg, det skal jeg lege med. Jamen, jeg tænker også, måske man skulle sætte en lille klat, en eller anden form for lim eller glossy, som du skriver bag ved bogstaverne. Jeg tror bare ikke, jeg skal lege med lim lige nu, når jeg ryster sådan på hænderne. Så tror jeg får lim alle de steder, hvor jeg ikke vil have den. Så det må være bagefter måske. Men god idé. Og Pia, du har en, jeg ved ikke, hvordan man udtaler det, en Gemini, tror jeg nok, det hedder. Sådan en købte jeg faktisk, inden jeg købte min elektriske Big Shot. Og jeg blev aldrig nogensinde glad for den, så den solgte jeg. Den passede overhovedet ikke til mit temperament. Men du siger, du mangler snart en ny magnetplade, det er lidt øv. Er det fordi, at de er svære at få fat i? Magnetpladerne nu er ikke helt up to date lige der. Og nu Isa har købt sin første kreative dej. Det er lidt funny. Ja, spændende. Ja, jeg vil prøve at sætte det her fast. Og så tænker jeg måske godt, at jeg kunne finde på at sætte nogle lækre dots på også. Så. Jeg sørger for, at kortet åbner den rigtige vej, inden jeg limer noget på. Sidst der lavede jeg et kort, og det blev så lækkert, og så skulle jeg til at åbne, og så åbnede den en forkert vej. Der var jeg heller ikke sådan lige helt vildt stolt af mig selv. Jeg tror aldrig, jeg har gjort det før, men jeg gjorde det altså sidst. Jeg tænkte, okay, så klippede jeg bare forsiden af, og så satte jeg det på en ny base, den rigtige vej. Det kan man altså godt. Jeg tror faktisk, de ligger jo nogenlunde lige nu. De flytter sig ikke sådan lige. Så det er fint. Nå, hvad har vi af dots, der kunne passe til? Jeg bladrer lige i min stak her. Jeg har flyttet lidt rundt på mine ting, så jeg skal sådan lige tænke mig om, hvor de er henne. Jeg ved, der er nogle grønne. Der var de. De hedder D500018ED. Det er sådan nogle matte. Lige prøve at tage den ud af posen, så er det lidt nemmere at se det. Sådan der. Og jeg tænker, de kunne passe rigtig godt til her. Og jeg tænker, det bliver den mørke.
For den mørke, den rammer en af farverne helt præcis. Så jeg tror lige, jeg skal have lidt dots på. Se, hvor jeg vil have dem henne. Jeg havde ikke lige plads nok til at gøre det, jeg havde tænkt mig, men jeg kan jo også sidde på bogstaver. Sådan der. Ret simpelt og alligevel super lækkert, synes jeg. Og den kan jo bruges til både damer og herrer, men jeg synes, når det er i de farver der, så er det jo nemt lige at bruge den også til en herre. Jeg har altid selv nemmest ved at lave damekort med masser af blomsterpynt og alt sådan noget. Men jeg elsker faktisk også at lave herrekort. Og den her kunne jo godt være en herreudgave. Og Annette, du har også en Gemini A4, og det er ikke et hit. Okay, maskinen kører fint, Pia, men du kan simpelthen ikke få fat i en måtte, så gætter jeg mig til en magnetmåtte. Ja, de matte dots, de er så lækre. Det kan jeg godt forstå, Sandra, at du føler dig privilegeret, og at du stadigvæk kan bruge de manuelle maskiner. Jeg kan også godt bruge dem, men hvis jeg laver meget, så bliver jeg simpelthen jeg bliver for påvirket af at bruge den meget, så jeg får flere gener. Og altså også her, nu har jeg haft et par dage, både i går til Cybercrop og i dag, hvor jeg virkelig ryster på mine hænder. Og det er, fordi jeg har jo skåret rigtig meget ud og forberedt og sådan noget. Og jeg mærker det også, når jeg er på messer, der har jeg jo altid min manuelle maskine med, men det er rigtig, rigtig hårdt, når man har en skade. Så jeg kan rigtig godt forstå, at du føler dig privilegeret. Jeg vil også elske, jeg sagde også til min mand, måske skal jeg bare køre med en manuel, så er der ikke så meget mekanik, der kan gå i stykker. Men så siger han også, det ved du jo godt, du ikke kan holde til, ja, og det vidste jeg jo godt. Så jeg føler mig så lidt privilegeret over, at jeg stadigvæk kan være kreativ på den her måde, ved at bruge maskiner, der kan hjælpe mig. Selvom jeg så har haft bøvl med den der dumme switch. Så. Og nu Isa købte en ny die cutter, den er dog ikke elektrisk, men jeg er også lavet af sten. Du er lavet af sten. Det gad jeg også godt at være. Og den er med på Sam. En Spellbinders A5, det er også den hedder Platinum 6, det er den jeg også har. Min den er grøn med blomster på. Jeg siger det bare, at den er flot, men den er stadigvæk manuel. Men jeg er rigtig glad for den manuelle, fordi den virker bare, men det er simpelthen hårdt at køre igennem. Tak, Lis. Jeg synes faktisk også, det blev ret lækkert. Og jeg tror, jeg skal lave den med fødselsdagspapiret også, men jeg skal bare lige have fat i noget rødt snor måske, eller også det sorte eller det hvide. Det findes i masser af farver. Jeg havde ikke lige noget bånd tilbage, som kunne passe til papiret. Ellers så kunne det også være mega, mega nice. Og du skal også i gang med perler og snor, Lone. Det kan jeg godt forstå. Det blev jeg også lige skubbet ud i. Så, men det var faktisk også, hvad jeg havde til jer i dag. Og nu kan jeg også se solen, den kommer ind og overtager mit bord lige om kort tid. Så jeg vil slutte af for i dag, og så siger jeg bare tusind tak, fordi I gad at se med.
Det er altid hyggeligt. Og husk lige at hoppe ind og se på alle de lækre, gode tilbud, som Annette har lavet til jer. Det kan jeg jo kun anbefale. Og en ting mere, faktisk, som jeg lovede at lige sige, som jeg faktisk glemte, fordi den stod på bagsiden af min liste her. Nu vender jeg den lige om. Annette, hun fortalte mig i dag, at vi næsten har 1000 følgere på Instagram på Design 5. Og når vi når op på 1000 følgere på Instagram, så bliver der udtrukket et gavekort. Så det var bare sådan en lille serviceinfo til, at hvis man nu ikke fulgte Design 5 på Instagram, så kunne man hoppe ind og gøre det måske, og så have chancen for at vinde et gavekort. Så jeg synes jo, det er super sejt, at der er så mange, der følger med. Selv tak. Tak skal I have. Godt. Nu vil jeg stoppe. Tak for i dag. Hej. Der bliver trukket flere gavekort, skriver Annette. Jeg tror aldrig, jeg får lukket ned i dag, fordi jeg skal sådan lige... Så der er lige lidt mere. Men flere gavekort. Endnu federe. Så ind og følge. Godt. Hej.